og blomster. Hallo, er der nogen, der kan ringe til mig? Hvad er det? Så kan du det. Ja, men hvad kunne du tænke dig at passe på mig? Gider du ikke ringe til mig? Jo. Jeg vidste ikke, hvad det var så. Jeg foretrækker at passe på mine dyr og blomster, i stedet for på mennesker. Du skulle fandme ringe til dyrene i stedet for til 0059. Hvad er det for en tøsedreng, der blander sig? Det rager ikke dig, hvad jeg siger! Hej. Hej, Søren her. Gitte her. Gitte? Ja. Hej med dig, Gitte. Hej. Hvor er du fra? Jeg kommer fra Herlev. Jeg kommer fra Rødovre. Nå? Hvad laver Gitte? Er du i seng? Nej. Nej, ikke endnu. Nej. Jeg kan ikke sove. Kan du ikke sove, Gitte? Nej. Nå. Spekulationer? Ja. Nå. Store? Ja, store, ja. Nå, det er ikke så godt, hva'? Nej. Der er sgu noget til os alle sammen her, lige ved du. Ja, det er der. Hallo. Er der nogen på linjen? Hallo? Hallo? Er der nogen på linjen? Så ned for helvede! Røvhuller! Ja, det er John. Det er Nikolaj. Hej Nick, hvordan går det? Det går godt. Jeg holder en fest på fredag. Kommer du? På fredag? Ja, det ved jeg sgu ikke. Nå ja. Forresten, hvordan går det med filmen? Jo tak, det går langsomt. Jeg vil researche og prøve at komme i forbindelse med nogle af de der bruger 0059. Hvad er der? Hvad er du ude på? Ude på? Hvad mener du? Jeg arbejder. Okay. Måske ses vi på fredag, ikke? Jo, måske. God fornøjelse med arbejdet. Jeg håber ikke, din film bliver kedelig. Hej. Ja. Hallo? Hallo? Er der nogen på linjen? Hallo? Er der nogen på linjen? Ja, jeg er på linjen. Hvem er du? Jeg hedder John. Jeg hedder Dorte. Kunne du tænke dig at ringe mig op? Det kunne jeg da godt. Okay. Det er 01 42 01 89. Okay. Du ringer? Ja. Okay. Hej. Hej. Hej, Dorte. Tak for dit nummer. Kunne du ikke tænke dig at med mig også? Ja, ved du hvad, det dropper vi lige. Hej. Hej igen. Hvad laver du? Jeg er ved at uddanne mig til laborant. Så har jeg boet her i byen i 7 måneder. Hvad med dine forældre? De bor i Jylland.
Hvad laver du, når du er fri? Ja, strik og se fjernsyn. Nogle gange går jeg i byen. Hvorfor ringer du på 0059? Hvad er der? Du er meget interesseret i mit liv. Helt ærligt. Hvorfor ringer du selv? Det var ikke noget svar. Det kan da godt være, at dit svar er mit svar. Jeg var bare nysgerrig. Jeg trænger til nogen. Er det noget i vejen? Nej. Nej, overhovedet ikke. Jeg er bare lidt forkølet. Har du lyst til, at vi mødes i morgen? I morgen? Ja, det er da godt være. Så synes jeg, vi skal mødes. Hvad siger du til Nørrebro station kl. 16? Jo, men hvordan genkender jeg det? Jeg har sådan en lille rød skuldertaske. Okay. Så siger vi det. Ja. Ja. Hej. Hej. Min hund er lige død. Jeg har haft den i over 10 år. Når jeg går på gaden, tror jeg, at andre mennesker kalder på mig. Når jeg forlader andre, oplever jeg ensomheden. Når jeg er ensom, bliver jeg bekymret. Når jeg er sammen med andre mennesker, bliver jeg en anden. Det irriterer mig. Erkendelse er et stort behov for et menneske. Min tilværelse er mit værelse, mit arbejdsbord og billederne på væggen. Det kan da godt være, at dit svar er mit svar. Hej, Jan! Hvordan går det med filmen? Husk festen på fredag!
Dig? Ja, det er mig.